Jeg hedder Franciska Rosenkilde, og jeg er politisk leder af Alternativet. Jeg er med i Anne Cortsens nye bog, Lille Ane siger farvel, og jeg vil gerne læse lidt op fra den. Da jeg var 26, fik jeg min datter Ella. Indtil da havde jeg ikke været interesseret i at få børn, men da jeg blev gravid, på trods af at jeg var på p-piller, skulle jeg have barnet. Banalt nok, så gjorde det alt muligt ved mig at blive mor. Da jeg så hende første gang, dette lille, krøllede, varme væsen, der kom inden fra mig, fik jeg hende i hænderne, der skiftede min livsbane. Jeg kunne mærke det fysisk. Det var vildt. Jeg har aldrig tidligere mærket en faglig ambition. Det var ikke rigtig en del af den følelsespalet, jeg kom fra. Min mormor prædikede traditionelle kønsroller, og sagde altid, at det vigtigste var, at jeg fandt mig en god mand, måske en, der arbejdede inden for IT. Jeg var godt klar over, at jeg var et stærkt menneske, en overlever. Men dette her havde jeg ikke følt før. Der skulle ske store omvæltninger, og pludselig vækkedes en ambition om at ville noget, at være noget. Et enormt ønske om at være noget for det lille menneske, mere end for mig selv. Den følelse af kærlighed satte alt andet i perspektiv.